Jeg vil gerne prøve igen. Vil du gerne prøve igen? Ja. Simpelthen aftensmaden. Frisk fanget af storfangeren Trine og turisten og ja. Ja, det er meget bedre. Det er simpelthen grønlandsk tager selv ord, det her. Vi har fanget to store sække. Ammassat. Ammassat. Jeg føler mig virkelig som turist. Hvor vil du være? Hvor vil I være?